Yo, what up boys and girls, Max er her, og det er del med lang tid siden, jeg har sad her. Og jeg har savnet det, der er sket rigtig, rigtig meget. Jeg sidder i et helt andet rum, og I tænker nok, hvad fanden er der sket? Der er sket rigtig, rigtig meget det her år. Der har virkelig været gang i den, og jeg har virkelig, altså 2022 har været nok det bedste år i mit liv, nærmest indtil videre i hvert fald. Nu nok om det, så har jeg sgu fået lysten til at game i går. Fik jeg lyst til at game, og jeg tænkte, ved du hvad, det kunne sgu da være meget sjovt at lave en livestream igen. Så jeg har faktisk live omkring kl. 13-14 på Twitch. Så håber jeg selvfølgelig på at se en masse af jer, hvor I kan komme og stille en masse spørgsmål, vi kan hygge og alle de her ting. Men det er heller ikke det, videoen skal handle om. Jeg har jo, som sagt, altså der er jo en titel, I kan se der, der kommer også til at forklare i løbet af videoen. Men så mange af jer ved, så er jeg jo blevet uddannet personlig træner og kostvejleder og hjælper en masse unge som jer med at opnå deres livsform, end om det er så vægttab eller muskelopbygning. Men det er heller ikke det, det skal handle om. Hvis I følger min Instagram, René_Markapilli, eller følger min TikTok, så kan I også se det. Der står lige på skærmen, hvad er link til begge ting, så I kan selv gå ind og trykke follow, hvis det er noget, I selvfølgelig har lyst til at følge med i. Men, som sagt, jeg er live lige nu, eller jeg er live omkring kl. 13-14 på Twitch, med noget Fortnite, tænker jeg, det er første gang, jeg spiller Fortnite i super lang tid, og der er sket rigtig meget, og jeg skal måske, nu har jeg uploadet nogle vlogs, jeg har faktisk fået lysten til at vlogge lidt. Jeg tænker, at det bliver bare ren hygge, når jeg har lyst til at uploade noget på YouTube, når jeg har lyst til at gå livestream, det bliver ren og skær det, men jeg ved, der er rigtig mange af jer, der efterspurgt mig, hvad fanden der er sket, men jeg vil heller ikke trække videoen ud længere. Som sagt, jeg håber på at se jer ind på min live stream på twitch.tv/max33, og så må I nyde videoen. Hvis I kunne lide videoen, må jeg også meget gerne lige smash et like, og selvfølgelig smid en kommentar og tag en kammerat og fortæl ham, at jeg har uploadet en ny YouTube video. Lad os komme i gang. Winner, winner, chicken dinner. Bare roligt, på et online forløb skal du ikke leve af tør kylling. Følg med her. På et Games for Gamer forløb skal du ikke leve af kedeligt mad, der får du nemt og hurtigt mad for dig som gamer som toast og noget, som hjælper dig med at øge din gaming performance og kommer i bedre form. Så lyder det her for noget som dig, så skriv dig op på min hjemmeside til en ganske uforpligtende snak, og så glæder mig til at hjælpe dig med at blive en endnu bedre gamer. Altså nu er det jo bare ren hyggestream og YouTube, det er slet ikke på fuldtid mere. Det var bestemt ikke, jeg kunne stadigvæk lave det på fuldtid, lysten til bare at lave det. Det var bare ikke lige så høj, som den var før, det var derfor, at jeg valgte at stoppe. Så jeg er virkelig også virkelig glad for at se, at der faktisk er så mange OG's, der kommer tilbage. Og vi sidder med lige så mange visninger, som jeg gjorde dengang jeg stoppede. Det er fandme også lang tid siden. Også i Hey Hassan. Men det er virkelig fedt, Hoffman. Det er kun fedt, så ved man også bare, det er trofaste viewers. Men der er også fucking mange, der har skrevet til mig på Instagram, hvornår jeg gik live og lavede YouTube osv. Så jeg tror også, der er rigtig mange, der har set frem til det her. Ja, Jack, hvem var det, der købte merch? Tak for at købe merch. Dig, der købte merch. Thank you very much. Altså, jeg synes, det er okay. Det er ikke fordi, jeg er helt... Så jeg kan stadigvæk godt finde ud af at spille Fortnite. Altså... Hvad så? Surt slik, velkommen til, mand. Har været subscriber længe tid. Follow ting nok til, fordi jeg opfod. Ja, det tror jeg også, Hoffman. Og jeg kan også huske det. Prøv at høre her. Altså, jeg kan godt huske alle OG's, der er ingen tvivl om. Det er dem, der var på min stream hver eneste dag i flere år. Dem husker jeg sgu. Ja, ja, er dem. Stadig varm. Stadigvæk lidt varm, ikke? Det kan jo være, vi går pro her næste... Næste måned, ikke? XT. Ah. Det er rigtig Hoffmann Brumbralle, jeg kan godt huske det. Ja, det er fandme dejligt. Jeg håber også, I har savnet mig. Jeg har delt mig og savnet jer, mand. Det er en ting. Altså...
Oh my god. Hvad så, Ramar, velkommen til. Nice, Dino, havde du en god træning i går? Jamen, det regner da med Boldfred. Her om et stykke tid, så skal jeg nok komme der. Han blev rigget, ham der. Han regnede med, at han var bedre end Maxa. But he is not, my friend. You're not better than me. Okay, nu skal jeg ikke hoppe ned og lave en eller anden dum ting. Sådan. Ja, det er nu. Altså, jeg havde selv en vanvittig rygtræning. Altså, jeg siger ikke, at jeg skal træne ben i aften, men det skal jeg. Altså, det, jeg regner med at gå pro her en gang næste måned. Jeg vil gerne have en anden shotgun end den jeg har lige pt. Ikke lige frem fordi det er den bedste jeg har. Hey Lukas, jeg har det rigtig godt, mand. Hvad Boldfred, har du det egentlig godt, min ven? Hvad kan man her? Ej, det gider sat mig. Det er han fandme, Mads. Jeg ved det ikke også, det føles helt vildt normalt. Og sådan, jeg føler ikke, at det er et halvt år siden, jeg streamede. Jeg føler, du ved, det er ikke fordi, du ved, jeg tænker sådan, og jeg begynder at streame igen, jeg kan ikke huske, hvordan jeg streamer og sådan noget. Jeg kan ikke huske, hvordan man spiller. Legit, jeg mener, at jeg har ikke... Første gang, jeg var inde i Fortnite, første gang, jeg gamede, det var i går aftes, hvor jeg spillede 2 games. Før det, så havde jeg ikke spillet eller rørt ved den her computer, spilmæssigt kun redigeret videoer. Er det ikke sygt at tænke på? I et halvt år. Det har jeg fandme også bold for. Det er helt underligt. Det er også derfor, jeg havde ikke nogen forventninger overhovedet. Det er sådan helt underligt. Altså, det føles normalt at være tilbage, men alligevel ikke. Altså, på en eller anden måde, ikke? Fordi der er jo sket rigtig meget på det halve år. Jeg stoppede med at game, fordi jeg ikke havde lyst til det. Ja, ja, surt ikke. Altså, jeg kommer ikke til at streame voldsomt meget. Jeg kommer til at streame, når jeg har lyst til det. I skal ikke forvente, at jeg kommer med streams hver dag. Når jeg føler for at streame, så kommer jeg med det. Men det er fucking fedt. Altså, jeg fatter ikke min... At jeg save ikke sådan nogenlunde kan finde ud af... Altså, jeg har ingen forventninger om... Jeg troede, jeg bare slet ikke kunne finde ud af Fortnite, men man glemmer åbenbart ikke lige... Gamle dreng, for fanden har du været fyr, for fanden har du været fyr? Dingo, my friend, how you doing? Long time no see. Jamen, jeg har nu ved jeg ikke, om du følger min Instagram, men jeg, lige nu er mit fuldtidsarbejde, det er coaching. Det går rigtig godt, Premax, hvem er dig, mand? Jeg har skarp med den her pund der. Hvem er dig, Dingo, har du det godt, min ven? Men ja, hvis man følger min Instagram, ved man, hvad jeg laver. Jo, tak for at købe merch. I do appreciate very much, my friend. Lad os lige få det hype i chatten, man. Jeg har godt set, der kommer en ny season snart. I have seen, my friend. Men jo, jeg har det faktisk fantastisk. Jeg kunne ikke have det bedre. Jeg kan godt hente Gabby herefter, hvis der er. Køb mange stadig merch, så selvom du ikke YouTuber... Ja, folk har faktisk stadigvæk købt merch. Hvilket er fucking nice, at folk stadigvæk sætter op. Køber merch og sådan noget. Ikke noget. Jeg havde ikke nogen forventninger. Men der er jo bare trofaste følgere og fans, der ligesom støtter op, ikke? Det er fucking fedt. Gabby, hun har det rigtig godt. Hun er blevet en stor pige nu, ikke?
Hun er jo et år. Vi købte hende faktisk for lige præcis et år siden på Black Friday. Har du stadig Windows 10, eller har du 11? Jeg har Windows 10, men jeg bruger min MacBook derovre. Men det er mest arbejdsrelateret, fordi at jeg bruger Final Cutter, og når jeg ligesom skriver med sms og coaches og så videre, så fungerer det derover. Det er lidt nemmere. Jeg har jo været mega meget imod Mac og så videre, men jeg er faktisk rigtig, rigtig glad for det, fordi den kører godt med min iPhone. Ja, men det giver ikke mening også. Sidder han bare deroppe i træet, eller hvad? Jo, hvad så? Ramis Nis? Ja, det er sgu sygt nok. Jeg havde jo heller ikke regnet med, at der ville sidde så mange her nu og stadigvæk subscriber til min YouTube-kanal og Twitch. Det er fandme fedt, at folk stadigvæk støtter op og ikke har glemt mig. Men der er også rigtig mange, der er kommet hos... Eller, rigtig mange af mine klienter, det er jo mange, der har fulgt mig igennem tiden, når jeg hjælper. Det er fucking fedt. Det er virkelig, virkelig fedt. Skal jeg vælge Burst, AUG eller den her? Hvad siger I, boys? Hvad siger I? Skar, okay. Altså, jeg tager minis. Hvad har folk købt egentlig på Black Friday? Altså, det eneste, jeg har købt på Black Friday, er tøj. Det er tøj. Ja, lige præcis, Hoffman. Det er lige nu. Er der nogen, der gifter subs ud til nogle heldige XD? Altså, Elias, jeg har fandme også savnet dig. Cyber Monday. Nå, er det på mandag, er det ikke? Det kan jeg da i hvert fald, Frederik Lind. Det kan jeg da i hvert fald. Ja, bro, det er i orden. Det er sgu også... Hvad er det der oppe inde? Og der er også en der. Jeg har mega mange launchpads, så det bliver ikke noget problem at komme væk. Jeg har købt tøj, let's go, man. Hvis I ikke har købt noget ind på Maxen nu, så kan I købe den vildeste musemod nu. Den er sat ned med 100 kroner, siger det bare. Siger det bare, der er mange penge at spare ind på maxa.dk lige nu. Så ind og køb jeres merch nu. Jeg begyndte at se dig i tidernes morgen, fordi jeg synes, du gjorde det pisse godt. Jeg tænkte, vi endte med at blive kammerat igennem gamen, pisse fedt. True, jeg kan faktisk godt huske første gang, du donerede til en drink i byen. Det var voldgrineren. Nej, jeg spiller ikke med subs. Ikke lige nu. Altså, hvor er han henne? Det er det fandme surt slik. Hun er sgu dejlig. Hun ligger bare og sover lige nu. Det er sgu dejligt med en fransk bulldog. Nå, der er blevet herrekoldt de her dage. Det er frygteligt. Det er frygteligt. Jeg siger jeg ikke dengang, når man kommer hjem fra Mabea her for et måned siden, og kommer fra 26 grader, ikke, til 10 grader, ikke, men det er fucking, det er forfærdeligt. Jeg er for satan Malakias. I am my friend.
jeg har fandme savnet. Jeg har fandme savnet jer alle sammen. Jeg har savnet at streame og hygge mig. Det er fandme... Hey, hvad så Tobias? Det er så dejligt at se, at folk bare er mega glade og har det godt, ikke? Yo, Mads, han gifter et sub, my man. Mads, tusind tak for at gifte et sub ud. Hvem var det, der fik giftet et sub? Ronaldo, tusind tak for det. Lad os lige få noget hype i chatten, man. Ja, yeah, chok. Hold it up, man. Yeah. Kom nu. Åh, der bliver købt merch. Der blev købt merch, man. Tusind tak for at købe merch, man. Malakias, jeg kan lige fortælle her om, hvorfor jeg ikke har streamet, og hvorfor jeg ikke har været på YouTube. Jeg kommer med en længere forklaring her efter. Så kan I lige høre den der i stedet for. Oh my god. Tusind tak for det, Mads. Jeg skal nok lige forklare herefter, hvorfor jeg ikke har været live. Ja, også jeg fyldte 24 her den 10. oktober tilbage i tiden. Jeg var faktisk i Mabea på det tidspunkt. Jeg tager lige hurtigt den her. Kan vi lige... Jeg fyldte 24 den 10. oktober. Hvis man har fulgt min Instagram, har man vidst, hvad jeg lavede. Jeg har ikke spillet GTA rigtig, nej. Men der var faktisk en periode, hvor jeg lige overvejede det. Man kom faktisk aldrig rigtigt til det. Zonen er derovre. Nu skal vi lige fokus, boys and girls. Det kunne altså være sindssygt lige at få et win her. Jo, jeg har, hvis jeg har set det, så har jeg lavet en masse på vlogging-kanalen. Der har jeg smidt en masse op, både fra da, træningsvideo og sådan noget. Let's go! Jito da game, boys and girls! Let's go! Han kan stadigvæk lidt igen. Anden win her. Hey, dus, man. Jito da G. G to the G. Ja, tak. Hype it up, man. Ej, hvor du. Det er fandme... Nå, okay, folkens. Skal jeg lige fortælle om, hvorfor jeg ikke har været live i et halvt år. Hvorfor jeg ikke har lavet YouTube rigtigt i et halvt år på Maxi-kanalen. Nu skal I se. Jeg går lige ind på min Instagram. Det er lidt nemmere. Lad os lige se den her gave, vi har fået fra Boldfred. Så dus, man, how you doing, bro?
Tak for det, Dust, mand. Det er fedt der skin. Nice. Tak for det, Dust. Eller tak for det, Boldfred, sorry. Men velkommen til, Dust, mand. Det var det, jeg skulle sige. Nå. Okay, folkens. For at gøre det kort, så har jeg ikke streamet et halvt år, fordi jeg ikke har haft tiden til det. Tilbage i tiden, da jeg valgte at stoppe med at streame, og YouTube var simpelthen, fordi jeg var kørt død i det. Det seneste halve år, hvor jeg lavede YouTube og streaming, der gjorde jeg det sgu for jeres skyld. Jeg blev ved med at streame, jeg blev ved med at tage upload på YouTube, eller på YouTube hver eneste dag, og jeg grindede derudad. Men jeg har jo ikke rigtig holdt nogen pause, jeg blev bare ved og ved og ved og ved. Og jeg synes ikke rigtigt, du ved, jeg gjorde det kun for jeres skyld, jeg gjorde det ikke for min egen skyld overhovedet. Og det endte jo ud i, at jeg kørte død i det, og så havde jeg faktisk snakket med min kæreste, jeg havde faktisk snakket om det rigtig længe, og så havde jeg en snak med tyrker omkring det, og ja, jeg var jo bare kørt død i det. Men som sagt, har jeg altid elsket at træne, det har altid været en del af mig, og jeg har altid gerne ville være personlig træner, men jeg tænkte også, det var sgu smartere at gå online coaching, fordi så kunne jeg ligesom hjælpe alle mine følgere, alle dem, der ligesom havde problemer med at bygge muskelmasse eller tabe sig osv. Allerede for 5 år siden, der overvejede jeg at blive personlig træner, men tog aldrig uddannelse, men for et halvt år siden blev jeg så færdiguddannet, og så gik jeg jo fuldtiden på coaching, og jeg har jo arbejdet sådan 70-80 timer hver eneste dag, og det er simpelthen været derfor, jeg ikke har haft tid til at streame, jeg har ikke haft lysten til at streame, og når jeg endelig sådan har lyst til at streame, så har der bare ikke været tiden til det, og nu har jeg endelig sådan fået tid til det, og når jeg har tid og lyst til at streame, så streamer jeg, men, og det er egentlig været derfor, at jeg ikke har streamet og lavet YouTube. Det er derfor, fordi jeg lige nu lever af at hjælpe andre. Hvis man følger min Instagram, kan man jo se det, og hvis man har fulgt mig lang tid, så har jeg jo ikke altid set ud, som jeg har gjort. Altså, jeg gik selv for at være en tynd gut her, som I kan se, ikke? Fra 46 kilo til 83 kilo, ikke så? Maxi, tusind tak for raid. Tusind tak, Maxi. How are you doing, brother? Og der er jo rigtig mange igennem de sidste 3-4 år, der har spurgt om, jeg kunne hjælpe dem med træning og kost og så videre, men jeg har altid sagt nej tak, fordi jeg ikke har været uddannet. Det kan godt være, at jeg har 8 års erfaring, men for et halvt år siden gik jeg all in på det, og jeg har jo hjulpet en masse unge gutter og også piger og så videre med at komme i deres livsform. Og det her, det er så nogle af dem, jeg har fået lov til at dele. Det er ikke alle, jeg har fået lov til at dele, men det er nogle af dem, jeg har hjulpet med at komme i form, ikke? Der er for eksempel her Sebastian, som jeg har hjulpet med at gain, ikke? Fra 4,8 til eller næsten 6 kilo, ikke? Simon her, som jeg har hjulpet med at tabe, så Laura her, som jeg har hjulpet med at lean gain, Mikkel også her, og Nikolaj, og han så tabt, det er Andreas, der så har tabt sig 13 kilo nu, ikke? Så det er jo fedt at kunne hjælpe nu, hjælpe folk, og Magnus her på 15 år, som jeg har fået gainet 10 kilo på, og Kasper her, som er gainet 6 kilo, ikke, og blevet mere markeret, alle de her ting, en masse unge, jeg ligesom hjælper, og Nikolaj her, så det er jo mega fedt, og ja, Oliver her, som har gennemgået rent, det har været rent hjemmetræning, ikke, så det er fedt at kunne hjælpe en masse unge gutter, og så videre, og det er jo egentlig det, som jeg sådan ligesom laver nu på fuldtid, det er jo at hjælpe en masse unge gutter med at komme i deres livsform, ikke, så ja, det er sådan ligesom det, jeg laver på fuldtid lige nu, og derfor er jeg ikke streamet, men der vil komme streams og så videre, når jeg har tid til det. Og det er sådan egentlig været grunden til, kort sagt, derfor jeg ikke streamer og laver YouTube. Jeg kommer til at lave YouTube og streaming for ren hygges skyld, og når jeg selv har lyst til det. Og så er det jo bare fedt, at der er så mange, der vil følge med, ikke? Så det er egentlig sådan kort fortalt, hvorfor jeg ikke har lavet YouTube i lang tid, ikke? Men det er dejligt at se jer igen. Og som sagt, hvis I ikke ved det, så har jeg jo også været på min vlogging-kanal. Jeg har jo lavet på min vlogging-kanal her, altså, vi har træningsvideo for Mabea, ja, vi har Q&A for Mabea, træningsvideo her, træningsvideo også, ja, min fødselsdag, 24 år her, den er også træning med Jack Style, og Marcus H, det har jeg faktisk også, og med min klient og sådan noget. Jeg kom faktisk med flere videoer med klienter, så åbner jeg faktisk snart op for personlig træning i Aarhus, så det bliver også mega fedt. Ja, det er jo egentlig basically, hvad jeg ligesom har lavet, ikke? Ja, I kan bare se den her, hvis der er. Okay. Muscle gang, muscle gang, muscle gang, yo. Muscle gang, muscle gang, muscle gang, yo. Er de enige eller hvad? Det er muscle gang.
Er vi enige eller hvad?